Goddag, og hej til noget, eller ikke hej til noget, men goddag, vi skal til at spille noget, Dying Light, demo stadigvæk, så der bliver stadig ikke noget missioner desværre. Men jeg tror bare jeg har tænkt mig at fjolle sådan lidt rundt. Nej, okay, det har jeg ikke. Jeg løber base til base, altså de røde punkter, der har jeg tænkt mig. Nu kommer det tutorial, så jeg holder lige mund. Altså lige når det kommer, ikke? Men hvad fanden vil jeg sige? Jo, vi skal spille noget Dying Light, som jeg lige kommer ind på igen. Vi skal spille de røde hus. Jeg ved ikke lige hvad det helt præcis de hedder, men det hvor man skal nogle gange skal man redde mennesker. Og så skal man sætte sådan en stik i, så bliver ens hjelm. Og ellers, så nogle gange behøver man slet ikke redde mennesker. Der er også andre gange, hvor der faktisk er mennesker, der holder dem på mit hold fanget. Så, men nu kommer det her Dying Light tutorial. Welcome to the official Dying Light demo. Before you get stuck into the quarantine though, let's take a look at this basic tutorial video. Firstly, use the WSAD buttons. Det er ret irriterende, at det kommer, men det er jo fordi, jeg ikke kan gemme i det her. Jeg kan faktisk heller ikke sove i det. Det er det der pinhyggeligt, fordi det er jo hyggeligt til spillet, det er når det er nat. Jeg har faktisk prøvet at se, om jeg kunne overleve om natten. Det er ikke fandme svært. Heads up everyone, this is Alfie. We've just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too. Any guess what happened? And our gas man Jeff up and quit on us last week. He was kind of irreplaceable. Maybe I can track him down. Maybe, definitely get on it fast. Word is he's built up his own little fortress somewhere behind the train station. Gjorde det? Sæt på det der. Ja, nu kommer bare dig der. Der er 500 der. Så er der en, og der er kabler. Og der, der. Jeg ved ikke, om jeg sagde i sidste video, jeg faktisk bedre kan lide at få de her kasser. Jeg kan lide nogle af de andre. Jeg ved ikke, om det er. Sådan der, så kan jeg jo allerede craft noget. Det var fedt. Så inventory, og så tager vi... Så den der. Den er dårlig, så den tager vi. Craft. Og nu kan den give stød! Det er rigtig sjovt spil, når det er, man faktisk har nogle gode våben. Fido. Det er lille Fido, mand. Kommer der bare? Kan ikke gå op ad en trappe. Nå, det var det også sødt. Så I lige det der? For man stod lige i ansigtet. Eller hendes hoved og hans... Au. Det er man bare for brug på. Så ulækkert det der bare sådan ligger sådan... Det her der tit er en eller anden inde i. Det her så åbenbart ikke noget magt. Sjovt, hvordan fanden kan de egentlig nå det, når det er, jeg åbner det på den måde, altså ikke på den måde, men så skal de jo rive alt ud, ikke? Det skal jeg nok ikke tænke så meget.
nok ikke mening. Undskyld for, at jeg ikke har et webcam, så jeg kan se mit ansigt, men jeg har ikke fået mig et endnu. Jeg tror snart, jeg køber det, men jeg ved ikke, om det først bliver, eller om jeg køber det snart, eller om det først bliver jul. Det er lidt tvivl om. Det er fucking dumt. Hvad? Stadig liv. Fucking lort, mand. Jeg skulle lige sige ja til træk. Jeg tænker en masse mere ved, at jeg skulle ud af der. Selvfølgelig. 2 sprætter som vi. Imens jeg har fucking fint. Fuck, der er en tæt på mig. Kan I se det der spotter som vi der? Ja, den er snart opdaget. Fuck, der er 2 af dem. Bliver de på nu? På nu! Okay, der var ikke 4 sprætter, så det var kun 2, men jeg kæmpede allerede med en. Fuck, det var hyggeligt. Holy shit. Jeg ved ikke, hvad... Nu kan jeg crafte noget nyt.
Yeah. Jeg ved, hvad der en til de her. Nå. Nej. Jeg ved ikke. Er der nogle sprændte zombier? Vi tager hen til en af de røde punkter. Der er en her. Så jeg skal over en vej. Fuck, hvor fedt, hva'? Oh shit, oh shit. Det var spooky. Lige pludselig kommer den der bare med den klamme ansigt op i fjeset på mig, mand. Øj, hvor var det uhyggeligt. Fuck. Så jeg er ikke ligesom ham der Kool-Aid-spløtter, som bare fucking skriger. Jeg ved godt, det er fucking grineren, når det er folk, der sidder. Men jeg får chok som sådan lidt. Nærmest, ikke? Jeg lyder bare som sådan en fucking klovn, når det er så snakker. Jamen, jeg ved det godt, jeg har også set mine videoer. Jeg lyder virkelig som en klovn. Det må jeg virkelig undskylde. Men jeg tror, det er på grund af min stemme, at den er ikke kommet i overgang. Jeg tror, det er altid noget. Oj! Vil du ikke slappe mig? Jo, det vil jeg. Holy shit. Godt for det, så det går til isen. Men det er som vi så I lige det der? Bare sådan kaboom, ikke? Og så flækkede benet på hende. Hun fløj sådan her ned i med sit hoved direkte. Og så splattede det ud. I skal spille om igen, mand. Hvis jeg kunne finde ud af at redigere det her, altså der er et eller andet program, ikke? På min computer. Hvis jeg kunne
kunne redigere med min computer, ikke? Så har jeg redigeret sådan spillet om og om igen. I slow motion. Det mener jeg. Første hug. Nå, hvor lang tid har jeg lavet noget indtil videre? Se hurtigt. Nå, okay. Så laver jeg en anden del. Den ligger også ud.